Hej alle sammen, velkommen til min kanal. Mit navn er Emmy, men her på YouTube går jeg under navnet Trendy Games. Og i dag der skal vi kigge på den nye Sims 4 Stuff Pack, som hedder Mosquito. Jeg ved ikke rigtigt, hvordan man udtaler det, fordi jeg har fået at vide, at de skal udtales ligesom myg på engelsk, hvilket er mosquito, men der er et N i ordet, så mosquito måske. Ikke helt sikker, men i hvert fald, så har jeg mulighed for at kigge på pakken allerede i dag, fordi jeg er med i det, der hedder EA Game Changers. Så tusind tak til Sims og tusind tak til EA Games for, at jeg må være med og for, at jeg kan uploade den her video til jer. Lad os som altid starte med at læse, hvad der står her på forsiden. Mosquito og The Sims. Vis din kærlighed til mode, når du iklærer dine simmer den seneste kollektion, der er inspireret af The Sims, eller valg tøj fra de ikoniske Mosquito-kollektioner. Start på en blændende karriere. Som freelance-fotograf kan din simmer gøre karriere i glamourøse omgivelser. Lær at karotere en kollektion. Vælg det perfekte emne til dine billeder. Og find dernæst de rette positurer til at understrege udtrykket i din dristige, stil-insisterende look, tror jeg, der står. Stiliserende look. Slå dig løs i fotostudiet. Tænd spotlyset og oplev presset, når dit studie for alvor vækkes til live. Pynt med billeder, nye møbler og personlige indretningsgenstande for at skabe et inspirerende miljø, hvor du kan fotografere dine muse. Og det er simpelthen det, der står her på forsiden. Og lad os med det samme hoppe direkte ind i Lav en Simmer og se, hvad der er derinde. Så er vi her i Lav en Simmer, og lad os som altid starte med at se, hvad der er til kvinderne. Der er ikke nogen nye stræben eller nogen nye af de her egenskaber. Jeg har lige tjekket, at jeg kunne ikke finde nogen, så vi hopper bare direkte til håret og til tøjet. Og nu kan jeg se, jeg ved ikke, hvorfor mit spil nogle gange gør det, at den siger, at der ikke er noget nyt. Altså, de lyser ikke gule med stjerner, men det gør de altså bare nogle gange. Men det her, det er i hvert fald nyt. Og den kan jeg faktisk ret godt lide. Det er sådan meget bare sådan lagt tilbage hår, og det kan jeg egentlig meget godt lide. Så har vi en kort frisyr, som nok er meget på mode, men den er ikke så meget mig. Og så er der en lille krøllefrisyr, som også er den, man har set meget af i traileren til denne her pakke. Jeg må sige, jeg har ikke været sådan helt vildt begejstret for den her pakke, før jeg så traileren. Der var alle mulige ting, hvor jeg tænkte, oh my god, det glæder jeg mig til. Det er blandt andet den nye karriere. Og så er det, ej, det virker så åndssvagt, men billeder, som man før har taget, som kunne hænges op på væggen, det ligner, at de nu kan stå på et bord, og det glæder jeg mig bare helt vildt meget til. Men lad os kigge videre her, så tager vi alt det på et andet tidspunkt. Lad os se, om der er nogle nye hatte. Der er en enkelt hat, som nok højst sandsynligt ikke hører, nej, se, den hører ikke hertil. Jeg ved ikke, hvorfor mit spil gør sådan her. Men der er nogle nye smykker, og vi har de her plump up, som er den her overhovedet i simmerne. Hvis ikke I vidste, den hedder en plump up, så gør den det. De findes som øreringe, så kan man være glad, man kan være vred, man kan være fokuseret, tror jeg, den er. Utilpas, ked af det, kedelig, så vil jeg nok sige, den her, det er sove, fløtende og en anden slags vred, tror jeg. Okay, jeg tænker, det er sådan nok nogenlunde der, ideen har været. Så er der nogle nye solbriller. Lad os prøve at se. Det er jo ikke herfra. De her, de er heller ikke derfra. Okay, der er en ny øreringe. Det er det. Jeg ved ikke, hvorfor de andre er her. Beklager. Er der noget nyt makeup? Det har jeg faktisk ikke lige fået sat på til sådan der. Intet nyt makeup. Men lad os prøve at se, hvad der er her. Lad os se, om der er nogle kjoler til at starte med. Det er der. Først og fremmest, okay, jeg så den her badedragt i traileren, og jeg tænkte, yes, en ny, fin badedragt, og jeg kan faktisk rigtig godt lide den. Der er et eller andet over den, jeg rigtig godt kan lide. Jeg er nok mest til de grønne plump-ups, fordi at så virker man glad, hvor her, så kan man godt tænke sig lidt, hvad er det for nogle ruder, der står der. Men her, der kan man se, at det er rigtig plump-ups. Men så har vi også en anden kjole her. Og vi har også den her, men det var ikke det, jeg ville trykke. Jeg vil gerne trykke her. Okay, den er sådan lidt rockstjerne-agtig, glimter lidt. Den er meget fin, hvis man har en rockstjerne, tror jeg. Havde den nu været uden det her, så tror jeg faktisk, den havde været rigtig flot, hvis det her også havde været herovre. Ej, please lav en opdatering med den kjole. Det gad jeg godt. Den tror jeg faktisk ville være rigtig flot. Men så var der også denne her. Den er også ret fin. Og den findes i forskellige farver. Nej. Ej, hvor fint. Ej, hvor sødt. Jeg tror, det her er en kjole, man faktisk kan købe. Mosquito, eller hvordan man nu udtaler det, det er et rigtig dyrt mærke i virkeligheden. Og først så bliver jeg nødt til at spørge nogle af de andre game changers, sådan, hvad er Mosquito? Og så skrev folk, det var et mega dyrt mærke. Så tænker jeg, hvor dyrt kan det lige være? Men det er sådan noget flere tusind kroner for en t-shirt.
så det er ret dyrt. Det er ikke noget, jeg selv kommer til at købe. Så har vi en, den er ikke herfra. Den her, den er garanteret heller ikke herfra. Nej, jeg skulle til at sige, det er fordi, der var sådan en badge på, så tænkte jeg, det ligner ikke noget, der vil høre hertil. Så jeg beklager, jeg ved ikke, hvorfor det popper op. I kan se, jeg har valgt, den skal kun vise de her Moschino-ting, og nu har jeg et øjenvippe, der sidder og driller mig. Okay, jeg tror, jeg er tilbage. Der er vist ikke noget, der driller mere. Men altså, jeg har sat den til, at det skal være Moschino, så jeg ved ikke, hvorfor den viser det her, og det gør den hver gang. Fix the Sims, det er irriterende. Trøjer har vi her. En læderjakke i forskellige farver, og selvfølgelig også i sort, fordi læderjakke er meget tit i sort. Også i brun, men det er det åbenbart ikke. Der er en gul, den er ret cool. Så har vi en t-shirt her, hvor der står Moschino på. Den får sig forskellige motiver. Lad os prøve at se. Okay, to motiver og så flere farver. Så har vi denne her læderjakke. Den gule er måske ikke så meget til, men den sorte synes jeg er helt vildt fed. Den kan jeg rigtig godt lide. Så har vi en, det ved jeg ikke, det ligner lidt. Altså det der er med det her, det ligner måske rigtig, rigtig dårlig custom content, sådan noget, hvor det ikke er lavet ordentligt. Men Moschino laver sådan noget tøj her, hvor at det her, det er egentlig bare en t-shirt, hvor at det her, det er printet på. Det er ikke en t-shirt og en blazer udenom. Det er en t-shirt, hvor det her, det er printet på. Og sådan noget har de faktisk, for jeg var jo inde og tjekke det ud, og det virker lidt mærkeligt, men sådan noget har de. Så noget tøj sælger de faktisk, og de sælger det for mange penge, og der er folk, der køber det. Så har vi, er den herfra? Nej. Se, man bliver helt i tvivl. Jeg kan godt lide den her jakke, den giver vi hende på. Og så kigger vi på bukserne. Jeg tror, vi tager dem nedefra, fordi så kan vi være sikre på, eller vi kan ikke være sikre på noget. Vi ved ikke, om den er fra pakken, men før vi går væk fra den. Men der er den her lidt sjove spøjse nederdel i lidt sjove farver. Så der er en pink, den får sig flere farver. Alright. Se, så har vi et lidt cool set, ikke? Og så har vi, okay, nu snakker vi set, okay? Det her, det matcher bare sammen. Så lad os se nye ting. Oj, der har jeg af en eller anden årsag, det har jeg altså gjort, men jeg ved ikke, hvorfor den ikke gemmer det. Sådan der. Der er en enkelt ting, og den kan vi selvfølgelig ikke se, fordi vi har valgt den der. Så væk med den. Og nu er der lige pludselig ikke noget. Den var måske ikke fra Moschino. Tydeligvis ikke. Okay, væk med den. Den kigger vi ikke på. Never mind. Jeg har, hvad? Mit Sims er virkelig nederen lige nu. Hallo? Sådan der. Den der er ikke derfra. Den der tror jeg heller ikke er derfra. Men de her meget pinke sko er faktisk ret fede, når de ikke er pink. Hvid og sort. Der er de altså ret cool. Prøv lige at se et fedt tøj. Jeg vil måske ikke vælge dem der. Se, men altså, okay, nu har vi et ret fedt tøj. Altså sæt. Det ser ret cool ud. Men lad os se, hvad der er til mændene så. Der er en anden frisyr, hvor det er sådan lidt lænet tilbage håret. Sådan lidt slikhåragtigt. Cool. Nu blev hun blond, så han kan få brunt hår. Og så har vi det samme, som kvinden også havde. Alright. Noget nyt skæg? Det ved jeg ikke, fordi den har ikke gemt, at jeg har trykket, at jeg kun vil have Moschino-ting. Nej, intet nyt skæg. Ny hatte? Nix. Tilbehør? Nope. Makeup? Heller ikke. Det ville også være underligt, hvis han havde makeup og hun ikke havde. Alright, lad os starte her. Det her hører ikke med. Okay, det hører ikke med. Hvad er det her? Den var der ikke til kvinderne, var den? Det tror jeg ikke, den var, men jeg synes i traileren, at der er en kvinde, der har den her på. Den er lidt cool. Jeg ved ikke, hvad det er, men den er lidt cool. Jeg kan meget godt lide den. Men det vil sige, at der er én ting der. Og så har vi, jeg tror ikke alt det her hører med, så hvis vi lige gør bup, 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 så snød vi lige systemet, ikke? Sådan der. Så der er den samme t-shirt, og der kan man også få den her unicorn. Så er der en fed, lidt militær, okay, den er ikke militær, når den ikke er i den der, eller den der kunne måske også, men en fed jakke med en lille guld, der kalder man det, ikke et dækket mønster, det kunne måske også være et mønster, med et lille slags emblem. Og så er der den samme, som kvinderne havde i kjole, har de i trøje, det er lidt cool. Og så den her, så man kunne i princippet godt give en kvinde den her på, og så den der nederdel, hvis det var. Så har vi bukser, de der to hører ikke til, så vi snyder lige systemet igen. Sorry, sådan der. Vi har dem her, der passede til den anden ret fede jakke, og så har vi de her lidt sjove bukser. Vi kunne måske, fordi jeg så, at den her, den var der også i sort, så har de lige pludselig matchende sæt på. Lad os se, er der noget tilbehør? Den er ikke herfra, vel? Nej, se, nu er der ikke noget, så væk med dem. Og sko, de her hører ikke med, men de her hører med. Alright, det er det, der er til mændene. Så ikke lige så meget som til kvinderne, men det synes jeg aldrig, der er. Lad os se, om der er noget til børnene. Der er ikke noget til tumlingerne, og jeg mener, der var lidt til børnene. Lad os se, der er ikke noget nyt der. Det kan også være, at der ingenting er, men lad os prøve at se.
Om der er noget. Jo. Nej. Nej. Ingenting. Til, i hvert fald ikke til pigebørnene, så lad os fjerne hende. Så ser vi, der er nok heller ikke noget til ham så. Nej. Nej. Intet til børnene, kun til unge voksne, voksne og ældre. Måske også teenager, tror jeg også faktisk, bruger deres tøj. Men ikke til børn og tumling, og heller ikke til hunde og katte. Så det er det, der er her i Lav en Simmer. Lad os nu hoppe ind i byg og se, hvad de gemmer på derinde. Så er vi her i Lav en Simmer, og det har lige regnet, men jeg har lige sørget for, at det stoppede. Så I skal ikke lige tage af den her mudderpøl, der er hernede. Den er her bare, fordi det som sagt lige har regnet. Men lad os som altid starte med at se, hvad der er af færdige bygninger. Og der er noget her, som hedder højt til loftet. Okay, det ser fancy ud. Jeg kan faktisk godt lide den her grå og gule. Det virker lidt anderledes. Aha, er det et spejl? Det ser lidt nice ud. Og så har vi et fotofinish. Alright, så det her ligner sådan et fotostudierum. Det ser cool ud, det her. Og så er noget lys og sådan. Det glæder mig til at se lidt nærmere på. Men det er de to rum, der ligesom er der fra starten af. Og vi skal også lige have sat en væg. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tænkte, jeg lige kunne sætte den skråt på den måde. Men lad os prøve at se. Der er to nye, hvad kalder man det? Vægge. To nye vægge. Måske vi skulle tage om på, er der ikke noget sted, hvor solen lyser? Og da, så lyser solen herover. Yes. Alright, det er lidt cool. Lidt anderledes. Få sig forskellige farver. Og så er der denne her. Den er også lidt nice. Få sig lyserød. Den er lidt nice. Lad os tage den der. Få os også omvendt. Cool. Nye billeder, skulle til at sige. Nye vinduer. Der er denne her. Er der egentlig andre? Nej, det er jo mere, om der også fandtes til ekstra store. Men jeg kan rigtig godt lide, at de ligesom åbner på den måde, de gør der. Så har vi den der, og vi har den der. Okay, så de her to, de er lukkede, og de her to, de er åbne. Så man kunne godt lave sådan noget her, for eksempel. Så den ene var lukket, og den anden var åben. Så havde man ligesom luftet lidt ud. Det kan jeg meget godt lide. Så lad os se, så er der en enkelt dør, som passer til, der er ikke flere vel, nej, bare en enkelt størrelse dør, som passer til, det ser ret nice ud, alright, I like it. Så der er aldrig særlig mange ting med en stofpakke, men til gengæld koster den heller ikke så voldsomt meget, der er ikke sådan flere ting her, så lad os hoppe ind og se, hvad der er af deciderede møbler, som I kan se, der er ikke så voldsomt mange ting, og den koster som sagt heller ikke så meget, men lad os starte med alle steder, man kan sidde, jeg ved ikke om det er et bord. Det er det. Okay, så vi gik videre fra side til bord med det samme også. Men vi har en lille stol, som faktisk er ret nice. Den er sådan meget moderne, og så alligevel nogle af dem sådan en ternet skjorte-agtig farve. Men ret cool, at den her fås i samme farver. Og det var den gule der. Okay, den er lidt cool. Så har vi et bord her. Jeg kan godt lide, at den sådan, det ligner sten, og hvis den der lige gider gå væk, sten, træ og så glas. Og det samme med den her, den er bare lidt større. Det kan jeg godt lide. Hvad har vi her? En udstyrskiste. Okay. Nice. Så den bliver åbnet fra den her side. Så har vi noget kameraudstyr, der er blevet hængt op. Og hvad er det her? Jeg er spejlblank. Helt rigtig udstillings. Det er sådan en, vi kan stille ting på og tage billeder af. Okay. Så det er sådan en udstillingsbord nærmest. Så man kan nok også bare bruge den til at stille som et bord og så en lampe på, hvis man vil bruge den i sin normale stue. Og så har vi et træfodet fotostativ. Nice, så kan man måske sætte det her kamera ovenpå. Spejlløst. Man kan sætte det ovenpå. Nice. Cool. Kan den skifte farve? Nice. Okay. Jeg havde tænkt, at man kunne sætte den ovenpå, men samtidig så har jeg også tænkt, at det kan man nok ikke. Men okay, det kan man. Fed lille detalje. Man kan sikkert også lægge den på bordene, så. Det kan man ikke. Den kan kun ligge på gulvet, eller ovenpå den der. Alright. Hvad har vi her? Et designstudie. Motivmærke, for dine modeller til at placere sig. Okay, så det er sådan en, du skal stå på den der ansigt mod pilen, eller med pilen, eller et eller andet. Okay, så det er sådan, så man ligesom kan stille dem, og så tager man et billede, og så siger man, du skal vende dig samme vej som pilen, eller sådan. Mit første stykke kunst i ramme. Den er flot. Den kan jeg godt lide. Er der andre motiver? Den er ikke lige så flot. Jeg er helt vild med den der. Altså, den der var også lidt fed, men den der, den er flot. Det er fire billeder, som danner et billede. Jeg kan godt lide det. Og så har vi et spejl, som var i forskellige farver. Hvid får sådan også i. Sådan lidt tegneserieagtig. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke placerede den. Og hvad har vi her? Bogbjørnen. Det er noget pynt. Vi elsker pynt. Se! Det er sådan en helt bjørn. Og så bøger imellem.
Nice. Og så har vi magasiner. Hvad har vi her? Fotografens irritation. Det er et kunstværk. Måske. Det ved jeg ikke. Det er et kamera i hvert fald. Om det kan bruges, tror jeg ikke. Forstærkerkabel. Alright. Og så har vi et tæppe for at stifte forskellige farver. Eller ja, når jeg siger farver, så mener jeg motiver. Og det gør det. Den er lidt nice. Okay. Og hvad har vi her? Collageramme. Så tror jeg, man kan sætte billeder ind i den. Det kunne være nice. Og så har vi også de her til at sætte billeder ind i. Er det noget med? Ej, der skal være kommet en. Som man kan... Okay. Her der kan man i hvert fald skifte farver på. Der skal være kommet en, man kan sætte på bordet. Det var noget af det, jeg var sådan helt op at køre over. Form og farve. Det er et eller andet pynt til at sætte på væggen. Og hvad er det her? Det er et fotogardin. Nice. Og en rumdeler. Meget fin rumdeler, faktisk. Jeg kan godt lide den. Og hvad har vi her? Stram baggrundslæret. Okay, så det er i princippet det samme som den her. Bare lidt dyrere og lidt finere. Og buet baggrundslæret igen. Lidt dyrere og lidt finere. Så kan man kan faktisk lave sådan en lille, hvis man ville. Et lille bur af en art. Lad os prøve at se. Dut, dut, dut. Sådan. Se, nu ødelager jeg det faktisk for mig selv. Men sådan. Så har vi lavet et lille bur. Men se nu, hvad jeg gjorde. Nu ødelager jeg det. Sådan der. Og så vil vi gerne have vist alle. Okay. Så vi mangler ikke så mange ting at se på. Vi mangler noget fotolys. Cool. Og en studielampe. Jeg ved ikke lige, hvad forskellen på fotolys og studielampe er. Men der er garanteret en forskel. Og så har vi en loftslampe, som vi ikke lige kan se, fordi jeg ikke har slået move objects til. Det gør vi lige. Den bliver mørk. Det må være en ny opdatering, at den ligesom bliver mørk, når man gør det. Okay. Hvor blev den af? Der var den. Hvor? Den er helt derop. Den er helt derop, se. Den er der. Herop. What? Kan vi ikke bare sætte den der? Jo, tak. Okay, det er en ret nice lampe. Jeg kan godt lide den. Og hvad har vi her? Så har vi noget neonlys. Cool. Den fås ikke engang i forskellige farver. Måske hvis man klikker på dem. Hvis jeg vælger ham der og siger, skift lige farve på den her, så kan den godt skifte farve. Og hvad har vi her? Den smagfulde tomme boreol. De har sat en plante, der er sådan, oh my god, jeg elsker den. Jeg kommer til at bruge den hele tiden, tror jeg. I love it. Og så har vi designer, hvad stod der? Designer smagsprøver. Så der har vi lige en dyr Louis Vuitton taske og Louis Vuitton sko. Selvfølgelig er det ikke det. Det er Moschino, jeg ved ikke, hvad jeg snakker om. Men det er i hvert fald alt det, der er i byg. Og som sagt, det er ikke så meget, men igen, den koster ikke så meget. Så det er sådan lidt hårdt. Jeg vil faktisk ikke fjerne det hele, jeg vil bare sådan der. Men det er lidt, hvad man kan forvente af en pakke, som koster hvad, 75 kroner, eller hvad den nu lige ligger til. Men i hvert fald, det bliver det for dagens showcase-video. Jeg håber, I kunne lide, hvad I så. Jeg håber, at I er lige så spændt over den nye karriere, der er kommet, som jeg er. Fordi jeg glæder mig rigtig meget til at spille med den på et eller andet tidspunkt. Jeg tænker lidt, at når vi går i gang med Disney Princess Challenge igen, så skal hun have den karriere. Det tror jeg godt, Jasmine kunne bruge til noget. For jeg mener ikke, der er en regel om, hvad hun skal have karriere. Men nok om det tager vi til den tid. Jeg håber som sagt virkelig, at I kunne lide, hvad I så. Hvis du kunne smage gerne at smide videoen et like, fordi så bliver jeg mega glad. Husk også smage gerne at abonnere på min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det, og godt kunne tænke jer at se mine fremtidige videoer. Der er link til det lige nede i beskrivelsesboksen, og så håber jeg, at vi ses i min næste episode. Ha' det rigtig godt indtil da. Hej hej.